den her ekipage. Det er jo næsten en hjemmebane ekipage, fordi hesten, den er simpelthen avlet her i stedet. Og det er jo, fordi den avlede fik Gordon Youngster AS. Den er simpelthen vokset op lige herude på græsmarken om bagved. Far til Disney Z, det er Billy til Sætte. Han står også op i stallen og kigger. Nummer 8 er morfar til hesten, og så er det altså helt på 8 år. Ekipage, det bliver placeret som nummer 8 i minibilen i går, og så er ekipage også en del af det danske A-landshold. Martin han er placeret flere gange i S-klasser på den her hest herunder internationalt og i launching ranking klasser. Martin han er jo en rytter, der rider heste fra mange forskellige hesteejere, blandt andet også fra Bækgården.